Har Louise lige givet ham hovedsat for os? Og så skal de være mig nede. Jo! Du skal bare starte, for det ville du så gerne, Øve. Så tjalve, gange mine så hipper i bare. Hippe. Fedt så. Det går rigtig langsomt, og nu går de i gang. Rigtig i gang. Og det var rigtig træning for dig. Nej, vi har ikke stadig på. Nej, jeg har ikke. Nej, de har ikke savnet for. De prøver uden sadel, fordi det kunne se så skægt ud, hvis de faldt af. Camilla vil gerne falde af. Eller hun vil bevise, at hun ikke kan falde af, fordi hun bliver så altid med, hun er så god. Og det har hun bare gjort. Se, hun er på 12. Så hun er kommet ud af ham. Hun er bare så, hun er bare så. Hun bliver sådan en hun er og se. Det er da helt sygt, så. Helt vildt sygt. Ja! Hun bliver så fuldstændig. Det er da helt sygt, mand. Se. Vi kan også længere for en trav. Kom så, Tjalfes. Vis, hvad du kan. Ej, det var dig, der fik han til at falde. Ja. Er det min tur? Ja, så siger jeg farvel, og du fælder. Hej.